turen til Sicilien fra 27. april til 4. maj 2022. Onsdag den 27. april. Vi havde alle inden afrejsen gjort os bestræbelser for at finde, registrere og printe EUPLF-formularen ud. Det skulle vise sig, at vi aldrig fik brug for den. Forsinket afgang fra Kastrup 17:20 med et af Norwegians bedaget lånt B737 fly fra Sevenair, hvor et teknisk problem først skulle udbedres. Sen ankomst til Hotel Baia Azzurra i Taormina. Torsdag den 28. april. Dagen indledtes med Ferne Branca hos Solvej og Fritz ude på den store tagterrasse, med flot udsigt til det blå Middelhav i strålende sol. Og ved siden af hotellet kunne vi se kabelbanen Funivia fra Massaro op til Taorminas hovedgade. Efter at have forsynet os med en næsten dansk morgenbuffet, begav vi os med Funivia-kabelbanen op til Taormina. De automatiske billetmaskiner vil ikke altid, som vi vil, og det prøvede vi her for første gang, men det blev ikke sidste gang, vi kæmpede med nyere italiensk teknologi. Oppe i Taormina købte nogle af os billetter til græske amfiteater, mens andre hyggede sig med Spritz Aperol ved siden af den lokale politistation, hvor teatergængerne også indfandt sig senere for at læske halsen. Barbara! Annie, tu dois t'appuyer. Il faut que tu t'appuies sur les genoux. Les fesses. Allez. Så indtog vi Taorminas hovedgade Corso Umberto, som faldbyder alskens turistting. Vi faldt ind på en udendørs restaurant, Café Dolores, på hovedgaden med servering udenfor. Herefter var der fri leg indtil middagen på vores hotel kl. 20. Vi havde nu fået vores eget bord i den lidt kolde restaurant med larmende plastikstole på det italienske marmorgulv. Vi fik fin opvartning, men hovedretten var lidt halvlunken, næsten kold, og det gentog sig desværre også aftenen efter. Fredag den 29. april. Her var hele dagen afsat til Etna, og vejret var desværre lidt overskyet. Det skulle vise sig at være svært vanskeligt at nå op til Refugio Sapienza, selvom vi hele vejen kunne se Etna. Undervejs rådførte vi os i det lokale turistkontor i Vera, og det lykkedes at finde sammen derop. Vi tog Funivia-kabelbanen nogle 100 meter længere op ad Etna, og vi hyggede os nogle timer på Etnas skråninger.
Lørdag den 30. april. Efter indtag af Ferne Branca, strategimøde og morgenmad, sagde vi farvel til Taormina og begav os mod Palermo. Vi havde valgt at have en frokostpause undervejs til hotellet i Trabia i kystbyen Capo d'Orlando. På kystvejen, her med flot udsigt til det Tyrrhenske hav, Middelhavet, fik vi dejlig frokost på Passa Parola. Debut med søpindsvin. Vi nåede med lettere tunnelsyge frem til hotellet i Trabia, Hotel Tonara Trabia, hen på eftermiddagen, og havde lidt tid til at sondere området. Trabia by har set bedre dage, men hotellet har en super beliggenhed, Golfo di Termini i Merese eller Middelhavet, og der har tidligere været en tunfisk landingsplads på stedet. Nu en lille hyggelig havn med et par fiskekuttere, som tuffede ud i den orle morgenstund. Søndag den 1. maj. På programmet for søndagen havde vi 2 destinationer, Monreale og Cefalù. Monreale, 10 km syd for Palermo og vel ca. 50 km fra vort hotel i Trabia, med sin prægtige domkirke, bygget af kong Vilhelm II, helt tilbage i 1174-84, med normanniske, arabiske og byzantinske elementer. Knap var vi ankommet, og vi så et stort optog med orkester på den centrale plads ved domkirken Piazza del Duomo, efterfulgt af udsmykkede heste og vognoptog med lige så udsmykkede børn. Det lykkedes at finde et bord til 9 på Piazza del Duomo med en spritz Aperol med patate, og vi kunne skue optogene fra første parket. Cefalù, beliggende ved kysten, ca. 50 km øst for vort hotel i Trabia. Cefalù er kendt for sin domkirke med 2 tårne.
Men inden besøget i domkirken lykkedes det os at mødes på strandpromenaden Lungomare nummer 1 på restaurant Ragno d'Oro, Guldedderkoppen, hvor vi fik dejlig italiensk frokost, afsluttet med cannoli og kaffe. Domkirken med 2 tårne, påbegyndt bygget af normannerkongen Roger den anden i 1131 og færdiggjort senere i 1400-tallet. Bag ved domkirken rejser sig en 300 meter høj klippe, som sætter domkirken i relief. En lille privat tur i Trabia. Mandag den 2. maj. Dagen var afsat til Palermo, og vi havde besluttet at tage toget derind. Nu skulle vi igen kæmpe med en af disse automatiske billetmaskiner, denne gang Trenitalia på stationen i Trabia, som nægtede os returbilletter til Palermo. Vi lykkedes med 9 enkeltbilletter. Ankommet til La Stazione Centrale di Palermo, begav vi os op ad Via Roma med lidt småindkøb, før vi gik ned ad Corso Vittorio Emanuele, og i krydset med Via Marqueta beundrede vi bygningerne på de 4 hjørner ved Quattro Canti. Lige omkring hjørnet ligger springvandet Fontana Pretoria, og det så vi senere på busturen rundt i Palermo. Quattro Canti er normalt et inferno af krydsende trafik, men her på en mandag var gaderne af ukendte årsager stort set lukkede af politiet. Tæt ved Quattro Canti slog vi os ned på en nærliggende fortovsbar, Osteria Velena, og de fleste fik en portion med arancini con formaggio, skyllet ned med Spritz Aperol. Herefter så vi den imponerende domkirke, som blev bygget af normannerne i 1185. Herefter gik vi op mod Normannerpaladset og kapellet, men varmen og trætte fødder ledte os over til en guidet turistbustur på en time rundt i Palermo, som gav et godt indtryk af byen. Herefter var vi kaffetørstige og slog os ned på en café ved siden af domkirken, hvor vi fik serveret 2 slags cannoli. En med pistachecreme og en med ricottaost. Nu var tiden knap for at finde toget hjem til vort hotel i Trabia med afgang fra Palermo 1758. Vi gik en smutvej gennem grøntsagsmarkedet mod stationen. Nogle nåede at småhandle lidt undervejs. På stationen var der en bemandet billetluge uden kø, og vi nåede vores tog. Hjemme igen til dejlig aftensmad. Tirsdag den 3. maj. Dagen var desværre kommet til at forlade det dejlige hotel i Trabia for at begive os ind midt på Sicilien. Først på motorvej E90 mod Messina fik vi tanket op,
og snart drejede vi ind på A19 mod Enna. Egentlig ville vi lave pitstop i Villa Rosa, men vi var takket være relativt god motorvej snarere end tænkt i Enna, hvor vi ledte efter 2 parkeringspladser. Det lykkedes, og vi spurgte os frem til og blev anvist en dejlig frokostrestaurant, Restaurant Centrale, hvor de fleste fik dagens ret, som var skiveskåret oksekød i appelsinsauce, skyllet ned med en, ja gæt I bare, spritz Aperol. Efter at have set lidt på byen og byens højeste punkt, Castello di Lombardia, forlod vi Enna for at finde vores hotel. Hotel Villa Giulia Enna, ude i Pergusa med udsigt til Pergusasøen. Hotellet har set bedre tider, men har gode værelser og et meget venligt personale. Således indkvarteret på 7. dagens hotel, valgte nogle at gå en tur om Pergusasøen, mens andre fandt frem til stedets bar, Da Carlo, henne på hovedgaden Viale dei Miti, hvor spritz Aperollen var rigeligt ledsaget af stedets svingerhapser i form af pizzaer og meget, meget mere. Aftensmaden valgte vi at tage på hotellet, hvilket viste sig at være en god beslutning. Værtsparret diskede op med adskillige smagfulde og store italienske portioner af antipasti, så vi nåede aldrig frem til hovedretterne. Maden blev skyllet ned med husets vin, serveret i kanner. Der var rigeligt af alt. Måltidet blev afsluttet af meget lækre hjemmelavede cannoli med den lækreste ricotta, efterfulgt af diverse kaffe. Ved udtjekning næste morgen erfarede vi, at aftensmaden havde kostet 20 euro per person. Onsdag den 4. maj. Det var nu slut med Ferne Brancaen, og efter et solidt morgenmåltid serveret af det venlige værtspar, og efter at have sagt farvel til de venlige mennesker, var dagens højdepunkt at tage ud og se Villa Romana del Casale i Piazza Armerina. Mæt af datidens arkitekters og bygherres uforståelige formåen i 200- og 300-tallet, som blev ødelagt ved jordskred i 1100-tallet, var tiden kommet til frokost. Vi kørte ind til Piazza Armerina, hvor vi lykkedes at finde frem til en god restaurant, Da Toto, hvor vi fik dejlige pastaretter, skyllet ned med hvidvin i kandemål. Nu var tiden kommet til at styre mod lufthavnen i Catania. Vi havde planlagt lidt italienske indkøb, men supermarkedet i Enna var lukket frem til 4:30, og tiden viste sig at blive lidt knap, så vi lykkedes efter optankning af de lejede biler at være i lufthavnen i god tid ved 17-tiden. Hjemrejsen med Norwegian var igen i lånt fly. Denne gang JetTime, en ret ny B737, som var hjemme som forventet i Kastrup ved 23-tiden. Tilbage står nogle dejlige oplevelsesdage på Sicilien, et dejligt solskinsvejr hver dag med temperaturer på omkring 16-20 grader, og på sidste dagen over 25 grader.